Jeg hedder Morten, og jeg er ansvarlig for dagen i dag for børns rettigheder, hvor vi har spillet et rollespil for en gruppe fra en heldagsskole med en hel masse indvandrere, hvilket har været en skøn oplevelse. Vi har haft 15 børn i spil, og så har vi haft nogle politikere og nogle voksne og blandet det hele i en stor samling. Det har været en sjov oplevelse. Så har vi haft både nye og gamle og erfarne instruktører på, og det har været et rigtig godt spil, hvor vi har fået en hel masse pointer igennem omkring børns rettigheder. Jeg har selv været med i børns rettigheder i 10 år nu, næsten 10-9 år lige deromkring, og udover børns rettigheder, så er jeg frivillig i amatørteaterverdenen en hel del, og så læser jeg softwareudvikling og har arbejdet med en række forskellige ting inden for frivillig arbejde. Og nu er jeg så havnet her og har i dag stået med ansvaret for dagen. Det er sådan, at når vi laver rollespil, så har vi en stor planlægning, der skal gå op med en hel masse forskellige instruktører, der skal stå for spillet. Vi skal have guider, der skal sørge for at gennem vores gruppe rundt, og vi skal have, når det er optimalt, en rollespilsansvarlig, og det har så været mig i dag. Og det har været effektivt, og vi har haft nogle rigtig gode folk på, og vi har haft en arbejdscase i spil, hvor børn bliver kastet ud i en række situationer, hvor de arbejder som børnearbejdere og bliver pisket af en ond slavepisker, der vil have dem i gang. Og vi har haft gang i en soldatercase, hvor børn vil gennem en stor område, hvor der foregår en masse krig og minefelter og lignende, og der er nogen, der får sprængt lemmer af, og der er folk, der skal henrettes osv. Spændende oplevelse, og vi har haft to af vores danske case i spil. Den hedder Fattigdom, der handler om fattige børn i Danmark, altså relativt fattigdom. Børn, der er uden for fællesskabet, som resultat af, at deres forældre har færre penge end andre. Og vi har haft vores mor-case i spil, der handler om skilsmisse og hvordan det er at undvære sin far, og hvordan det er, når far pludselig melder sin ankomst tilbage i livet efter lang tid. Den måde har været en spændende omgang med fire meget forskellige cases i spil, der også har givet en god dynamik til spillet. Fedt, hvis vi havde plads og overskud til at have alle 7 cases i spil, men det var en god oplevelse, som det var. Så kanon god dag. Jeg hedder Esben, og jeg er socialpædagog, og jeg spiller rollespillet om børns rettigheder, fordi jeg mener, det er vigtigt at oplyse børn om, at de har nogle rettigheder. Jeg mener, det er vigtigt, at vi får børn til at reflektere over, hvilke rettigheder de har, og hvordan de kan begynde at kræve deres ret. Rollespil er en af de mest stærkeste virkemidler, når det kommer til at føle efter, at mærke empati. Den bedste måde at komme tættest på det, der kunne være en simulation af virkeligheden. Rollespillet giver møde med mange mennesker, mange forskellige mennesker, både som vi spiller med, men også de instruktører, vi har. Og det er nok den vigtigste grund til at have med i rollespillet. Jeg hedder Birte, og jeg er socialpædagog til hverdag. Og så laver jeg lidt kunstgøjtløb med nogle piger nede omkring Næstved. Ja, det er sådan det. Hvorfor har du kastet dig ud i at spille rollespil? Det er fordi, jeg synes, det er spændende og sjovt at finde ud af, hvordan børnene reagerer på de forskellige scenarier, der bliver sat op for dem. Og prøve at få dem til at vende mening og reagere på de ting, der er ude i verden. Hvad lærer børn af rollespillet om børns rettigheder? En ting er, når man får ting at vide med ord, hvordan ting hænger sammen, og hvad der sker ind i en eller i andre, når de oplever nogle ting. En anden ting er, når man med rollespillet prøver at i hvert fald fornemme de følelser og de reaktioner, man får i sit hoved og inde i sig selv på de oplevelser, man får. Så man lærer noget om, hvordan, eller man lærer mere om, hvordan det rent faktisk er at stå i de situationer i forhold til, hvad man lærer om, hvis man bare får at vide i skolen og bare får fortalt, hvordan og hvorledes tingene hænger sammen, når man så selv prøver dem også. Jeg hedder Thea, kommer fra Odense, og jeg arbejder på H.C. Andersens Hus til hverdag.
Og så er jeg på vej ud i verden for at lave frivilligt arbejde. Og hvorfor er du rollespilsinstruktør? I første omgang var det, fordi jeg gerne ville være med på Blå Sommer. Og det var den nemmeste måde at komme ud. Og så er det, fordi at jeg har læst jura, hovedsageligt, fordi jeg vil ud og arbejde med menneskerettighederne. Så da Ungdomsrådet Kors havde lagt det her link på, at de gerne vil have frivillige til børns rettigheder, så tænkte jeg, det lugter lidt af fisk. Lad mig komme med. Så hvad er din bedste oplevelse med rollespillet indtil nu? Min bedste oplevelse med rollespillet? Ej, det må være Blå Sommer. Og spille for en hel masse børn, med en hel masse børn, så mange gange i løbet af en dag. Det var super.